Historien om universet. En gang for længe siden var der en rig konge, som undrede sig. Han undrede sig over, hvordan stjernerne og planeterne på himlen var placeret i forhold til jorden. Han undrede sig især over de største stjerner, som gav lys på jorden, nemlig solen om dagen og månen om natten. Derfor hyrede han en af landets dygtigste videnskabsmænd, Aristoteles, til at undersøge dette. Videnskabsmanden begyndte straks at undersøge stjernerne. Det tog lang tid, men han fandt til sidst ud af, at jorden var i centrum, og at de store stjerner, solen og månen, kredsede rundt om jorden. Kongen blev mægtig glad og fortalte hele sit land om den fantastiske opdagelse. Der gik mange år, og den gode konge døde i sin tro om, at jorden var sat i midten af universet. Men cirka 100 år senere var der en ny ung videnskabsmand, Copernicus, som mente, at den måde universet var bygget op på ikke kunne være rigtig. Så han begyndte at undersøge stjernerne og planeterne. Det tog også ham lang tid at komme frem til et svar. Og han kom frem til noget helt andet end den første videnskabsmand. Nemlig at den store stjerne solen var i midten, og at jorden og månen kredsede rundt om den. Det var ikke populært blandt de gamle, som troede på den gamle videnskabsmand. De mente, at hvis solen var i midten, ville det blæse rigtig meget på jorden, når den kredsede rundt om solen. Men den unge videnskabsmand havde helt styr på det. Han forklarede nemlig, at luften omkring jorden fulgte med jorden, og at der derfor ikke ville blæse, som de gamle mente. Det tog lang tid for folket, før de ville tro på hans viden om solen, jorden og månen, men den dag i dag tror vi fuldt og fast på den unge videnskabsmand. Så hvad er forskellen? Det gamle verdensbillede, som den gamle videnskabsmand opdagede, blev kaldt for det geocentriske verdensbillede, og er hvor jorden er placeret i midten, og solen og månen kredser rundt om. Det nye verdensbillede, som den nye videnskabsmand opdagede, blev kaldt for det heliocentriske verdensbillede, og er hvor solen er placeret i midten, og jorden og månen kredser rundt om.